Benjamin, udover Naruto, hvad synes du så om Thomas Jans? Ja. Han er sej. Kan du uddybe sej? Sej. SDJ. Godt klaret, HG. Ja. Skide godt klaret. Jeg ved det. West Coast shit. West Coast shit. California dreaming. West Coast shit. California dreaming. West Coast shit. Now I got to show you how the West Coast rock. West Coast shit. West Coast shit. West Coast shit. Det er okay. Hvordan ser det ud, Frank? Hej Benjamin. Jeg kommer fra en organisation, der er imod folk, der sidder og tager billeder af andre. Og det jeg selvfølgelig kan finde på at gøre, det er at jeg ligger på hjul. Ude foran et røvsygt klamt hvidt hus. Kan du se det, han? Og ja, så når den pædofile mand med kameraet, han kommer rendende ud, springer jeg frem med mit skateboard, så siger jeg, hvad så? Så han får et chok, skider i bukserne, eller hvad fanden han gør. Så binder jeg ham, så knipper jeg ham, så fortæller jeg ham, hvor fucking nederen det er at tage billeder af andre mennesker, der ikke gør en fucking skid. Ikke andet end bare et skateboard med sig. Og ved du hvad? Så er det nalfest, jeg er nødt til, at han ikke kan skide i en hel uge, mand.